Hvad? Far. Mik. Hvad er Mik tilbage? Nej, jeg går ikke tilbage nu. Kom nu. Og hvad så? Så spørger du igen. Jeg er lige stået og gjort vedkommende grin. Nej, den er ikke helt hjemme nu. Vi står lige og diskuterer til aktierne. Vi er ikke helt sikre nu. Please. Mik. Her. Men min far kommer. Optager mig. Ja, jeg optager mig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg får grinet. Optager jeg? Ja. Helt vildt lækkert. Hvorfor er den her bøjer så lækkert? Den er sygt nej. Stor sort Mercedes. Stor sort Mercedes. Og så siger vi den der. Ja, for du ikke se det på lyset.